Ja, vorne noch mal was. Was siger vi? Booster den op eller suger? Den booster. Okay. Altså, du kan skrue på den, hvis du gør sådan her, så suger den. Eller, så booster den ud mod mig. Så du skrue på den, så går det ind. Må du se, den bliver tykkere? Ja. Der er selvfølgelig noget tid, men den bliver tykkere. Og på en eller anden måde. Jeg har en drikkedunk her sammen med mig i dag. Så vi prøver lidt af det. Det fandt lige noget lidt sommerskyld, bare den der enkelte lille drikkedunk der, som vi havde gang i lige før. Og jeg tænker, der er ved at være okay meget rent ikke. Efterhånden. Så det vi gør, er at tage den her. Jeg håber i hvert fald, at vi kan finde, eller vi kan råbe med vejret. Så det eneste, jeg smider om, det er, hvis du kan ramme omkring bryster, Jelle. Jeg skulle sige, at vi skal ikke bare lade sådan en lille døgn. Nej, det skal du nemlig ikke. Kan gøre sådan der ned ovenpå dig, eller tror du, det kommer til at gå fund? Ja, det finder vi ud af. Oh god. Oh god. Det var ikke brystet. Du har fået en vandseng nu. Holy shit. Jeg vil gøre sådan der. Ned oven på dig. Jeg gør sådan, jeg skal knap i bunden. Godt, der er kommet ind for. Ja tak.